Hvad så alle sammen, og velkommen til denne video. I dag så vi er på IP, og jeg har jo simpelthen valgt at stoppe herinde. Så derfor, yes, lige præcis derfor jeg vil giveaway med det her. Jeg ved godt, det her det er nok rimelig broket, men jeg har i hvert fald to sæt her. Et kingsværd, sådan lidt, hvad er det der, 44 gaps, 200 stars og så 100 kroner også. Så vi kan lige til at se, der er ikke noget at købe for de 100 kroner, ses. Jeg kan købe det Assassin's Creed, men det gider jeg ikke. Men de skal få deltaget, det skrev jeg deltager igen, og så er jeg Minecraft. Så for min, eller for mig, så er det jo som Ghostbevægelset 2, så skal I like, og 3, subscribe. Det er i hvert fald det, I skal for at deltage. Jeg trækker vinderen på torsdag. Yes, torsdag. Klokken, det ved jeg ikke. Men i hvert fald jeg trækker vinderen klokken på torsdag. Der, lige nu der er det vist tirsdag, det vil jeg tro. Det er det mine der. Der vinder jeg, der kan man simpelthen vinde der. Og I får også lige alle de der andre kits, jeg kan tage indtil da. Så det bliver nok sådan cirka sådan 2 til sådan mere 2-3 stykker. Så jeg håber selvfølgelig, I vil deltage. Og ja, vi ses i næste video. Hej hej.